Hej alle sammen. Nu har vi jo arbejdet lidt med trekanter og firkanter de seneste par gange, så i dag skal vi arbejde med den tredje geometriske figur, som er cirkler. Og denne video er en gennemgang af, hvordan man kan konstruere de 4 forskellige cirkler, der er muligt i GeoGebra. Heroppe, hvor jeg faktisk allerede har markeret, der finder man mulighederne for at lave cirkler i GeoGebra. Ved at trykke på den lille trekant, kan man se, at der er 4 forskellige måder at lave cirkler på. Det første tilfælde, jeg vil vise, er det, der hedder cirkel ud fra centrum og punkt. Så derfor sætter jeg først et centrum og et punkt fuldstændig helt vilkårligt og trykker på tasten, eller på funktionen. Trykker jeg først på mit centrum og på mit punkt. Så nu har jeg fået konstrueret en cirkel ud fra et kendt centrum og et kendt punkt. Det næste tilfælde, jeg vil vise, er det, som hedder cirkel ud fra centrum og radius. Så derfor sætter vi et centrum eller et punkt, og så trykker vi på den, der hedder cirkel ud fra centrum og radius, klikker på punktet, og så skriver vi, at radius skal være 2, og trykker enter. Det tredje tilfælde, hvorpå jeg kan konstruere en cirkel i GeoGebra, er i tilfælde, hvor jeg ved, at min radius skal være en given længde. Jeg kender ikke længden, men jeg har et linjestykke i GeoGebra, som svarer til længden af radiusen i min cirkel. Nu trykker jeg så på punkttasten og laver et punkt, og så trykker jeg på linjestykke og laver et linjestykke, som svarer til radiusen. Jeg kender ikke længden på det, og det behøver jeg heller ikke. Så trykker jeg så på den, der hedder passer, og trykker på det linjestykke, som svarer til min radius, og trykker på mit punkt, og så bliver den låst fast. Den fjerde og sidste måde, man kan lave en cirkel på i GeoGebra, er, hvis man kender 3 punkter, som alle ligger på cirkelperiferien. Og man kender ikke radius. Jeg sætter så 3 vilkårlige punkter. Og så bruger jeg det værktøj, som hedder cirkel igennem 3 punkter. Og så bliver den låst fast. Nu har I set de 4 måder, man kan lave cirkler på i GeoGebra.